Velkommen til guderne over alle grise. Ja, det er så mig, hvis I er i tvivl. Jeg har så valgt at kalde dem for Mikkel, fordi... Ja, det er Mikkel, der flyver her. Mikkel Trier. Ja, nå, I kan stå der og hænge lidt ud, som man siger. I kan ligesom heller ikke gøre så meget andet. Og så imens, så vil jeg gerne lige fortælle en joke, som Funcat har skrevet i vores kommentarfelt. Det er, hvad kalder man støv, som er buret inde? En støvsuger. en støvsuger. En støvsuger. Fordi det er buret inde i en suge, og så er det støv, og så støvs. Ja, det var faktisk meget grineren. Så hvis du derude godt kunne tænke dig at komme med i en video med dit navn og en joke, så skriv da en joke som en kommentar nede under videoen. Så vil jeg måske nævne det i næste video. Og så husk lige at like videoen, når nu du er dernede. Kan vi ramme 1000 likes? 1000! Hvad siger du, Grisebasse? Ja, så stopper du lige og kigger, hva'? Hey, Grise? Ja, prøv at vente. Prøv at vente. Stinker den ikke lidt? Ja, jeg kan godt forstå, at du går. Hvem er dig derovre? Skal du også have samme tur? Er du klar? 3, 2, 1, og... Ja. Ej, det var ikke sjovt. Undskyld. Ja, Nå, velkommen til. Vi skal i dag. I dag, der skal vi lave verdens længste Minecraft-svær. Det er lidt svært. Ej, det er det ikke. Vi skal bare lige skaffe nogle tools. Jeg tænker lige, at vi giver os selv nogle bøffer. Og så skal vi ligesom i gang. Så jeg tænker, at vi... Ha' en løgkøler. Jeg går i game mode survival. Sådan der. Og så skal vi i gang. Og til jer, som har set vores anden video med... hold da op. Der kom jeg tæt på. Sådan der. Med de længste pickaxes. Så ligner det her lidt. Det vil jeg gerne sige. Men forskellen er jo bare, at det her det er svært. Og det andet, det var pickaxe. Så... Nu skal vi lige prøve at se, og så skal vi da prøve at se, hvor langt den kan slå, og hvor, altså, hvor hårdt de kan slå, og hvordan det ser ud, og er det ikke også kølle? Ja, lige præcis. Så nu laver jeg lige hurtigt det her til planks, og laver et crafting table, sådan der. Så skal vi simpelthen, nej, hov, sådan der. Vi skal ned og mine sten, fordi så tænker jeg, at vi gør det med træ, og vi gør det med sten. Og derefter så tager vi, ligesom sidste gang, så tager vi bare guld og jern fra kreativ og diamant. Så vi har tre sten, jern, guld, diamant. Alle de forskellige svær. Så det bliver jo spændende, kan man sige. I må lige undskylde, hvis jeg er lidt snottet, eller lyder snottet, men det er jeg lidt. Men jeg kan huske sidste gang, der lavede vi jo lange pickaxes, og det kunne altså hugge. Altså måske alt det her i et hug. Så jeg glæder mig til at se, hvad de svær der kan. Men nu har vi i hvert fald fået hugget 19 af de her fætter her. Så, der lå noget. Sådan der. Så nu tænker jeg da, at vi skal prøve at lave et svær. Og vi skal altså bruge to svær og en stik til at lave det her stunt her. Der var et svær der. Nøj, det kan slå langt. Okay. Så skal... det er time set 0, sådan der. Så skal vi lige bruge nogle flere pinde. Og så skal vi lave to af dem der. Og sådan der. Der var et der også. Og så tager vi resten fra kreativ. Det kan vi lige så godt. Så tager vi det der og det der. Og det der og det der. Og hvad var det mere? Jern. Sådan der. Så kommer det til at være i den der rækkefølge der. Så kan vi også lige gøre sådan der. Ej, det gør vi ikke. Sådan der. Game mode survival. Sådan der. Så skal vi lige lave nogle flere pinde. Sådan der. Nej, det var der. Bup. Og bup. Og bup. Hold da op. Kunne I høre det der? Shiny long stuff. Craft a really long diamond sword. Okay.
Ej, vi skal simpelthen lige prøve at se, om den kan slå... hvad den kan slå ihjel. Skal vi lige prøve at se det? Men vi skal lige hurtigt se os udefra først. Sådan her ser det ud. Skal vi lige prøve at se i forhold til et normalt svær? Det gør vi. Et normalt svær er jo kun så langt her. Så hvis vi lige prøver at tage denne her i hånden, og så prøver at skifte. Prøv at se, hvor langt det er. Ej, det er faktisk meget sjovt med den her samme farve, fordi så ligner det bare... Prøv at se her, hvis jeg går hen til Mikkel og siger, hey, hvad så? Åh, han vil blive chokeret. Nå, skal vi prøve at teste ud? Det kan vi jo lige prøve. Så ikke en tilfældighed, de står der, var. Og de kommer jo bare tilbage, fordi de står der. Der er egentlig faktisk ikke så meget specielt ved det, ligesom begge eksene. Altså kyllingerne dør uanset hvad, om det var et kort eller langt svær. Men er der virkelig ikke noget specielt ved dem? Okay, prøv at vente. Måske er der faktisk. Jeg skal lige prøve at se her. Der. Det er der. Prøv at se her. Når jeg gør sådan her, så prøv at se rundt om dem. Alle bliver slået jo. Jeg vidste det. Det er faktisk et ret vildt svært. Så hvis det... Okay, prøv at vente. Det her, det kommer til at se vildt ud. Så prøv at tænke, hvis jeg lige gør sådan her. Og så gør jeg lige sådan her. Boom! Det var vildt, det der. Okay. Holy smokes. Så hvis det er, at vi lige prøver at... Okay, jeg ved det, jeg ved det. Vi laver lige en indhegning. Altså sådan der. Fordi at så gør man sådan her. Og vi placerer så mange, vi gør. Okay, jeg skruer lige lyden ned for de der. Det var det dem? Det var det ikke. Der var det. Sådan der, så skal vi ikke høre på alt den larm. Okay, så prøver jeg lige at sætte så mange, som jeg overhovedet kan. Og de går ud der. Haha, det bliver sjovt det her. Prøv at se, hvordan alle bare dør. Og så skal jeg lige prøve at gøre sådan her, og sådan der. Og så prøve at se, hvor meget kød og fjer jeg egentlig får ud af det her. Jeg kan bare blive ved her. Okay, jeg prøver lige at klikke rigtig hurtigt. Sådan der, nu begynder det jo næsten at hakke. Okay, er vi klar? 3, 2, 1, og... Hørte I også lige den der lyd der? What? Prøv at se, hvor meget jeg fik. 3 stakker 16. Her fik jeg 3 stak og 9. Holy moly. Det var vildt. Nå, men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi jeg netop du derude gad at se med. Ikke også lille grisebær. Så... Ej, jeg skal lige prøve herover igen. Aha, det er så grineren. Nå, men tak fordi du gad at se med. Husk at like den her video. Det vil jeg virkelig, virkelig blive glad for. Så kan det være, at jeg laver flere mega grinere videoer. Så husk lige det, og så ja, husk da at tjekke vores hjemmeside, triergaming.dk, derinde der kan du købe trier ting. Ja, så er der nogle seje trier ting i virkeligheden, du kan gå med, og hvor der står trier på og sådan noget. Så link er nede i beskrivelsen, og så husk at være god mod hinanden, jeg skal have plads til det. Hvordan ser det ud, når det ligger ned? Wow.